Velkommen til TVM, Multimedieklubbens lokal TV. Dagens udsendelse ser således ud. Vi lægger ud med TVM nyt, hvor vi blandt andet sætter fokus på omfartsvejen rundt om Nykøbing Falster. Den har nu været åben i 4 måneder, og vi skal høre nogle af borgerne, hvad de mener om vejen, og om den har hjulpet på den tætte trafik i Nykøbing. Derefter skal vi med til pressemøde hos NFH. NFH's kvinder, der ligger i ligaen, har gennem de sidste 2 år haft problemer med at holde sig over nedrykningsstregen. Nu skulle der nye boller på suppen, så der blev præsenteret en ny cheftræner. Efter TVM-nyhederne er det tid til at se en kortfilm. Det er en af vores lokale kunstnere, Michael D. Mortensen, der har lavet filmen, og han fortæller også lidt om baggrunden for den. Og så har der jo været sne på Lolland Falster i den sidste uges tid. Nu er den smeltet, men vi nåede ud at få en stemningsreportage fra skoven. Og så er det jo i dag, at der er premiere på vores samarbejde med HLTV i Maribo. De skal fremadrettet levere en halvtimes indslag om mandagen og om onsdagen til vores udsendelser. I dag tager de fat på problemet omkring Rødby Svømmehal, der er lukningstruet. Velkommen. Her er TVM Nyt med seneste nyt fra Lolland Falster. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Således lød det i efteråret 2014, da transportminister Magnus Heunicke indviede omfartsvejen rundt om Nykøbing Falster. Vejen havde været diskuteret igennem mange år, og der var stor uenighed om linjeføringen. Mange ønskede, at vejen skulle gå fra Nordfalster ved motorvejsafkørslen ved Gundslev. Men det blev en bynær omfartsvej ved Nykøbing, som nu er blevet indviet. Har den så hjulpet på aflastningen af trafikken, specielt i banegårdskrydset? Jeg er rigtig glad for den, fordi jeg bruger den selv faktisk hver dag. I det, jeg kommer og kører fra Væggerløs og skal til den nordlige del af byen, så kører jeg omfartsvejen der. Altså, jeg synes, den har ændret sig meget, fordi nu skal al færgetrafikken jo ikke igennem Nykøbing jo. De kommer jo let og hurtigt. De sparer jo cirka 1 kvarter ved at køre den vej. Jo. Så dem, der kommer ned fra Gedser til København for eksempel, de kommer meget hurtigt afsted. Det har ændret utrolig meget på banegårdskrydset. Ja. Så det er dejligt. Det er bare lidt for kort. Hvad mener du? Den skulle jeg gå direkte ned til motorvejen. Vejen kostede næsten 250 millioner, og det var de penge, der var afsat til at bygge en bynær omfartsvej. Både den lokale borgmester John Breder og transportminister Magnus Heunicke fastslog, at der ikke var økonomi til at lave en vej, der skulle gå fra afkørslen ved Gundslev. Har det været vanskeligt førhen i tiden med omfartsvejen, eller uden omfartsvejen? Jamen det har det, fordi hver gang man er nået her ind til krydset ved stationen, så har der været kaos. Uanset om man skulle mod København eller mod Lolland, det har været et stort kaos det hele, og det er det jo ikke mere. Altså nu glider trafikken stille og roligt. Jeg synes ikke, den er blevet videre aflastet. Den er stadigvæk belastet. Så nej, det synes jeg ikke. Det er bare, for mig er det bare den tunge trafik, der kommer ned fra sydfra, som bliver ført uden om byen. Selve den her tunge trafik mellem 15 og 17-17.30, den er stadigvæk til stede. Ifølge tællinger er specielt lastbilstrafikken fra færgen faldet gevaldigt ind igennem Nykøbing. Men der er stadigvæk nogle udenlandske chauffører, der har svært ved at finde den nye omfartsvej og stadigvæk køre gennem banegårdskrydset. Ej, det er det jo bare, nu skal folk jo tage hjem, jo, så det er jo dagligt, jo, men når færgetrafikken kommer, jo, så er det meget godt, at man ikke skal sidde og holde på dem også. Så er det kun de normale arbejdsfolk, der skal hjem, man skal vente på. Jeg er en af dem, der kører det om morgenen og kan ryge ind i en af de der trafikker, der kommer fra færgerne. Så jeg er meget glad for det tryk at komme væk ned fra banegården. Jeg glæder mig så til, hvis de får lavet lyskrydsene om, så der ikke er så længe rødt for os fra sidevejene, så vi får en mere flow i reguleringen igen. Men jeg bruger også selv omfartsvejen, når jeg kører hjem. Jeg arbejder i Nørreslev, så når jeg kører tilbage, så bruger jeg den for at komme udenom trafikken i byen igen, når folk skal tilbage. Så ja, jeg kan se, at den har gjort en ændring i byen, og det er dejligt. Altså, jeg kan godt lide omfartsvejen. Jeg synes, det er rigtig godt, at den er kommet i brug nu. Og selvfølgelig kan man mærke noget omkring trafikken her i Nykøbing. Men jeg kommer jo fra Sydfalster. Jeg kommer helt ned fra Bøtø. Så jeg synes, at det er dejligt, at trafikken bliver skilt fra.
inden Nykøbing, de store lastbiler, ikke? Man kan godt mærke det her inde i byen. Ja, altså er der blevet meget anderledes herinde i byen? Der er blevet mere stille. Altså der er jo ikke den tunge trafik. Det er rigtig godt. Nu er der til at komme frem på privatbilerne. Der har tidligere i forløbet også været projekteret med en etape 2, der skulle føre trafikken uden om Stubberup nord for Nykøbing. Den er dog ikke med i overvejelserne længere, så der er ikke nogen, der ved, om den nogensinde kommer. Her ser vi billeder fra indvielsen, hvor det var de gamle biler, der fik lov først at køre på omfartsvejen. Tour de Marielyst, som de sidste to somre har været afholdt på Marielyst, ser ikke ud til at blive til noget i år. Guldborgsund Kommune ønskede ikke at yde det samme tilskud i år som sidste år, og foreningen bag har ikke mulighed for at nå at stable så mange ekstra penge på benene. Om det bliver til noget til næste år, vides ikke. Tour de Marielyst var et lokalt arrangement, som løb af stablen samtidig med, at TV2 sendte Tour de France. Og TV2 var netop en stor del af arrangementet i Marielyst, hvor de stillede op med deres sendeudstyr og sendte direkte fra feriebyen. Her ser vi billeder fra sidste år, hvor TVM dækkede Tour de Marielyst massivt. Mange lokale institutioner og foreninger bakkede op om Tour de Marielyst, og det havde en stor betydning for turismen i lokalområdet. I fredags havde NFH's skadesplade ligamandskab uden chancer besøg af SK Aarhus. Det var endda på hjemmebane i Scandlines Arena, at de tabte 21-25. Ved pausen stod det 15-12 til SK Aarhus. NFH havde også gjort comeback med deres spiller Caroline Discorsa, som havde været skadet i 2 måneder. Men hverken hende eller de andre NFH-spillere havde heldet med sig denne aften. På intet tidspunkt var NFH i nærheden af at komme foran mod SK Aarhus. Dette nederlag falder ud samtidig med, at NFH skal have ny cheftræner, og der var netop blevet indkaldt til pressemøde tidligere fredag eftermiddag. Ja, hallo alle sammen. Velkommen til pressen, og velkommen til Danmarks bedste publikum. Er det kommet i dag? Det er en utrolig stor dag for NFH, hvor vi skal præsentere, hvem der skal være cheftræner de næste 3 sæsoner. Men inden af vil jeg give ordet til ham og virksomheden, den mand og den virksomhed, som har sørget for, at I kan få denne kapacitet, som vi snart skal præsentere til klubben. Velkommen til Lance Brædder og Frank L.F. Skilte. Jeg er glad for, at vi sammen med NFH kan trække en så stor trænerprofil ned til ørerne. Hos L.F. Skilte har vi længere tid været fascineret af den udvikling, som NFH har været igennem fra divisionshold til ligahold, og nu vil vi gerne være en større spiller på banen. Så vi sammen med trænere, spillere og ikke mindst de fans, der er, kan sikre fremtiden for NFH. Her i NFH der arbejder vi på 2 fronter. På den korte bane handler det om at sikre sig de point, der gør, at vi kan blive i verdens bedste liga, bokset dameligaen. Og på den lange bane, der handler det om at have vores berettigelse tættere på toppen i dansk damehåndbold. Vi har en fantastisk lokal opbakning, vi har en solid økonomi, en god og bred sponsormasse samt Danmarks bedste publikum. Vi er stolte over, at i konkurrence med store klubber i ind- og udland, i dag kunne præsentere jer for vores nye cheftræner, som kommer til klubben på en 3-årig kontrakt. Den gamle talemåde om at være på det rigtige sted på det rette tidspunkt må her være gældende, for ellers havde vi ikke fået den ønsketræner, som nu vi har fået for. Fordi kun for blot 10 dage siden sad han i en 2-årig kontrakt i en jysk klub. Det er en træner, der har bevist, at han kan føre et hold fra 1. division til at være en konstant hold i toppen af ligaen år efter år samt vinde en europæisk titel. En mand, som finder talenterne før de andre og gør dem til store profiler. Venner, skal vi ikke bare byde velkommen til os? Nye cheftræner de næste sæson, sommer, 3 sæsoner. Venner, giv en stor hånd til Niels Esse. De sidste 8 år, der har vi fuldt teamsvis Holstebro på afstand, og vi har været meget
det har været stort forbillede for NFH. Vi har fulgt talentudviklingen i Tvis Holstebro og været imponeret af Niels Aasens arbejde og hans evne til at tiltrække store talenter til Holstebro og herefter udvikle dem til klassespillere i Boks- og Dameligaen, verdens bedste liga. Niels Aasen passer perfekt til NFH, og personligt er jeg stolt over, at vi har Niels som cheftræner de næste tre sæsoner i NFH, og det er uanset om vi spiller i Boks- og Dameligaen eller i første division. Jeg siger velkommen til Niels. Jamen, tak for det. Det er jo ikke så tit, jeg har været til sådan nogle pressemøder her, fordi det er faktisk 15 år siden, jeg startede Team Tvis Holstebro, så jeg kan ikke lige vente til at prøve noget. Men jeg er glad for de pæne ord. Men det er måske lige præcis de ting, som jeg synes, jeg kan, der matcher rigtig godt til der, hvor NFH er. Der er en helt fantastisk opbakning. Det er jo i forhold til supporter nok det sværeste sted at komme på udebane. Og så har jeg jo ladt mig fortælle af de to her, som jeg blev noget imponeret af, den måde de sådan fremlagde alting på, og hvor ærlige de var omkring tingene, at der er også en rigtig stor opbakning. Det her det er jo ikke bare Nykøbing Falster håndbold, det er jo hele regionens hold. Og det synes jeg faktisk fortæller noget om det potentiale, der ligger. Så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget, og ser faktisk frem til, at det kæmpe stykke arbejde, der er gjort indtil nu, at vi kan rykke det yderligere. Så. Vi står nu her med Niels Aasen, som er ny træner for NFH, og det var jo lidt af en overraskelse. Og kan du ikke starte med at beskrive lidt dig selv, og hvor du kommer fra, for vores lokale seere, der måske ikke har hørt om dig før? Jamen oprindeligt er jeg fra Nordjylland. Jeg er født i Brovst i Nordjylland, men er egentlig vokset op ved Viborg. Og har været lidt omkring med uddannelse, Odense og Oslo, og havnet så i Holstebro. Og så har jeg været i Holstebro faktisk de sidste 15 år, har jeg været i Team Tvis Holstebro. Og hvordan, da du startede med at være træner i Holstebro, hvordan lå dit placeret? Da jeg overtog holdet for 10 år siden, der var de netop blevet nummer 5 i første division. Og der havde jeg været med i 2 år som assistenttræner for Salle faktisk. Og nu har de her de seneste mange år ligget i ligaen. Hvad for noget siger du? Og nu har de så her de seneste år ligget i ligaen, Holstebro. Ja, vi rykkede op. Det år jeg overtog holdet, rykkede vi op med det samme. Og rykkede godt nok ned igen. Og så havde vi 2 år i første division, og så må det være vores 6. sæson nu i ligaen. Hvordan ser du så på situationen for NFH, som ligger i bunden af ligaen i øjeblikket? Jamen, det er svært. Der er mange skader, og man har tabt mange kampe. Og, men det er ikke mere end, at måske er det kun en enkelt kamp, man skal vinde for at få de her overlevelseskampe. Så det er en reel risiko, at man kan ske at rykke ned, men det har jeg haft med i mine overvejelser. Og nu er det så først fra næste sæson, at du skal være træner. Har du nogen indflydelse på spillet inden da? Nej, overhovedet ikke. Indtil den 30. 6. der passer jeg mit job fuldt ud i Team Tvis Holstebro, og så skal Salle nok styre løjerne hernede. Kan du løfte sløret for nogle af de vigtigste ting, du vil sætte ind på, når du overtager trænerjobbet? Jeg vil sige, omkring fysisk træning, der tror jeg, der vil være en markant ændring. Men ellers så handler det om at få sat et spil efter de spillere, som vi har til rådighed efter sommerferien. Så det kan jeg først sige noget om, når vi ved, hvordan spillertruppen ser ud. Og nu som sagt, du kommer fra Holstebro, det er jo langt her fra Nykøbing Falster, og du skal pendle lidt frem og tilbage. Hvordan forventer du det, komme til at løbe af staben? Jamen, jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at det var bare ikke noget problem. Men det er jo noget, det jeg har haft med i mine overvejelser. Der er i hvert fald 3,5 times kørsel, ikke mere. Men vi har fundet en rigtig, rigtig god løsning med udgangspunkt i det sportslige setup. Fordi havde det sportslige setup, skulle vi gå på kompromis der, så har jeg ikke været interesseret. Men det har vi fundet en løsning på. Jeg synes, klubben har gode muligheder for at lave nogle ting, så spillerne kan restituere optimalt og så træne optimalt. Og det har vi kunne passe ind i det at skulle pendle, så det er jeg faktisk rigtig glad for. Har du nogen kendskab til Nykøbing og Lolland Falster i særdeleshed? Det bliver nødt til at være ærlig at sige. Det er meget, meget begrænset. Men jeg forsøgte at forhøre mig ved brødrene Damgaard, som jo spiller i Holstebro. De vidste ikke noget om, hvorfor det var, jeg spurgte sådan ind til den forleden dag, men der fik jeg da lidt info i hvert fald.
Du må have held og lykke, og vi håber selvfølgelig, at holdet kan blive i ligaen. Jo, tak. Tak for det. Der er jo ikke nogen hemmelighed, at det ikke har kørt så godt for NFO her den sidste sæson. Men hvad er den præcise årsag til, at den gamle træner, Salle, han er blevet nu afløst? Klart, han har været her i alt i 5 år. Han var til sidst på en 2-årig kontrakt, og har været her i alt i 5 år. Og så er klar til at have tiden til, at der skal nye koster til, man kan sige, ikke også? Der skal ny energi ind i truppen. Så derfor er det helt naturligt, og det har været den mest lykkeligste skilsmisse, når man har set på trænerne for den med i sport i mange år, tror jeg. Altså det har været helt naturligt og stille og roligt. Men Kenneth Salholm, han bliver jo i NFO. Hvad bliver hans fremtidige opgave? Altså det er noget, vi skal have en snak om nu her, hvordan det er. Vi har nogle forskellige opgaver til ham, som vi ikke rigtig kan komme ind på nu her, men vi har nogle gode opgaver, som passer sig lige nøjagtigt til hans personlighed. Og den nye træner, I har fundet, kan du med nogle få ord beskrive ham? Jamen altså meget, meget kompetent, dygtig til at finde talenter og vise resultater. Super, en af absolut, hvis ikke den dygtigste dame eller træner i Danmark, så er han i hvert fald en af de absolut dygtigste. Men det vil jo så først blive fra næste sæson, han får indflydelse på spillet. Tror du, der er et håb for, at NFO kan blive i Superligaen? Jamen altså, jeg tror, der er en 50-50 chance for det, for vi bliver. Det håber vi på. Men det, altså, for os bagved kulisserne, der betyder det ikke så meget. Vi arbejder hårdt videre, fordi vi skal videre frem. Vi skal op til midten og i toppen af dansk damehåndbold, og det er det, vi arbejder for. Så hvis det er, så bliver det bump på vejen, hvis vi rykker ned. Men det har ingen betydning for den langsigtede plan. Og hvordan er ledes med sponsorerne, som jo har støttet NFO massivt her de senere år? Vil de også blive, selvom de skulle rykke ned? Ja, vi har nogle snakke med specielt vores hovedsponsorer. De fortsætter i 2 år, begge to, så der er ingen problemer der. Tak skal du have. Ja, tak. Nu ventes der blot i spænding på, om Niels Aasen kan vende skuden og få NFH til at komme højere op i ligaen. Men det er dog først fra næste sæson, at han skal træne holdet. Og så er det i dag, at vi blænder op for vores samarbejde med HLTV i Maribo. Vi har gennem mere end et halvt år haft dialog med dem om at lave et fælles udspil for lokal-tv på Lolland Falster. Det starter op fra i dag af. Og jeg vil også igen sige, at det her det er kun et stort plus, kan man sige, for vores område. Det er 2 stationer, som kan stå stærkt i området, og som kan dække, kan man sige, området på en rigtig god måde. Og jeg tror, det bliver en god løsning, vi har fat i her. Indslaget fra HLTV viser vi en halv time inde i vores udsendelse, og i dag handler det om den lukningstruede svømmehal i Rødby. Og så er det jo i denne uge, at der er vinterferie for skolerne. Masser af aktiviteter foregår rundt om på Lolland Falster, og det vil TVM selvfølgelig dække. Og i den kommende weekend er det fastelavn. Masser af fastelavns arrangementer, blandt andet i Systofte Forsamlingshus, hvor der søndag den 15. februar kl. 10 er tøndeslagning. Også i Vækkerløse bliver der afholdt tøndeslagning. Det er Vækkerløse Pensionistforening, der holder tøndeslagning den 19. februar, og det er i Vækkerløse Forsamlingsbygning. Her ser vi billeder fra et tidligere arrangement i Nykøbing, arrangeret af Cityforeningen. Det var slut for TVM Nyt for denne uge. Hej, mit navn er Michael, jeg er en del af TVM og er en af de folk, der producerer nogle af de indslag, du ser ske her på kanalen. Derudover er jeg også manuskriptforfatter og instruktør bag en lille kortfilm, som vi skal se lige her med et øjeblik, og som jeg gerne vil snakke lidt om. For noget tid siden var der en konkurrence her i det sydøstlige Danmark, som handlede om, at man skulle lave en film kun ved brug af sin mobiltelefon. Det gjorde jeg så, fandt nogle venner sammen, og på 48 timer fik vi produceret fra start til slut den her lille film, som handler om en person, der sidder fast i en lille tidsloop, og derfor oplever de samme ting ske for ham flere gange, og er den eneste, der er opmærksom på, at der faktisk sker de her samme ting. Han er derfor også den eneste, der kan gøre noget ved det, og filmen i sig selv handler så om de handlinger, han vælger at foretage sig, og de ting, han prøver på at ændre, ud fra at han ved, hvad der vil ske i fremtiden. Filmen i sig selv er faktisk, til trods for, at den er filmet med en mobiltelefon, rigtig vellykket og blev rigtig godt modtaget, i det den også vandt en pris. Så jeg vil ikke sige så meget mere. Den er cirka 6,5 minutter lang. Lænd tilbage og nyd filmen. Det er Mark. Hej skat, sover du? Nej.
Er du lige ude at tage et bad? Ja, selvfølgelig er du det. Jeg er lige over i den nye Supertyk, hvis du vil. På hjørnet? Ja, jeg tænkte på at komme over til dig om 5 minutter. 5 minutter? Ja. Okay. Mor? Goddag. Ja, goddag. Hvad er det, skal du have penge? Ja, det er det. Du får dem senere. Det er Mark. Hej skat, sover du? Nej, jeg er lige ude i bad. Ja, selvfølgelig er du det. Jeg er lige over i den nye Supertyk. Igen? Hvad mener du med igen? Ikke noget. Jeg tænkte på at komme over til dig om 5 minutter. Mor? Goddag. Goddag. Hvad er det, skal du have penge? Nej, det skal jeg da ikke. Bum senere. Det er Mark. Hej skat, sover du? Ja. Hvad, jeg lige over i den nye Supertyk. Ja, hvor vidste du det fra? Nej, lige meget. Kommer du herover bagefter? Ja, det var planen. Okay, hej skat. Du skylder mig 50 kroner, mor. Hvad? Du har lånet 50 kroner. Det er godt. Jamen, slap nu af telefonen, eller? Hej. Vi går på den anden side i stedet for. Hvad? Jamen, vi går på den anden side. Okay, kom. Vi snakker op. Det er mig. Hej skat, sover du? Ja. Skat, har du tænkt at komme herover? For det er altså ikke så godt. Hvorfor ikke det? Nej, du må ikke komme over. Du skal bare blive derovre. Hvem har du der på besøg? Jeg har ikke nogen på besøg. Bare blive der. Ja, den er god med dig. Vi ses. Er du med? Nej. Kan du gøre noget andet i dag? Kan du være på her? Nej, det er noget spontant. Nu er der ikke noget med træning at gøre. Alt andet. Det er helt spontant. Fuldstændig. Okay. Tada! Hvad? Du skal ikke gå ind. Mar. Hej skat, sover du? Ja. Kommer du herover om lidt? Ja, det var planen. Det lyder godt, skat. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Goddag. Hvad er det? Skal du have penge? Ja, så er det. Hvad?
Du skylder mig 50 kroner. Ja, det var her. Seriøst? Ja. Hej, skat. Hej. Jeg ved godt, jeg elsker dig, ikke? Jo, det ved jeg lige meget. Prøv lige at se det der. Man har en kommune med en presset økonomi, og så forsøger man med lys og lygte at lede efter alle mulige steder, hvor man måske kan forsøge at spare nogle penge. Jeg er bare ikke sikker på, at det er ved at udlicitere, at man gør det. Hvordan tror du så, man kunne spare penge? Ja, altså en af de ting, som jeg selv nævnte, det var jo at kigge på, hvordan arbejdsmiljøet er, og sikre, at folk ikke bliver syge af at gå på arbejde, og så på den måde få sygefravær ned. Der er rigtig, rigtig mange penge og mange ressourcer at spare der. Så er vi klar til at stille om til HLTV i Maribo, der her bringer et indslag om den lukningstruede svømmehal i Rødby.